Det er simpelthen en fornøjelse, mine damer og herrer. Vi er endelig tilbage med kongerne af Premier League. Og jeg er en milliard gange ked af, at jeg basically ikke har uploadet i over en måned med kongerne af Premier League. Altså, simpelt. Jeg har bare haft vanvittigt travlt, og så er de bare blevet nedprioriteret, de her videoer her. Og jeg vil også sige, der er sådan en lidt større grund til det, end I måske lige ved. Det får I meget, meget snart at vide om 1-2 uger cirka. Så ja, så kan jeg forklare det lidt bedre. Men i hvert fald, om ikke andet, vi kan se det her. We are back. Okay, og nu lover jeg ikke mere fis, ikke mere. Jeg uploader en episode, så går der 2 måneder, før der kommer næste. Nej. Nu kommer de consistent, okay? Minimum 2 episoder om ugen, okay? I promise you. Så ja, skal vi ikke bare komme i gang? Lige hurtigt for lige at... Lige så vi ved, hvordan det nu er, det ligger. For det er noget tid siden, basically, at vi har uploadet. Så lad os tage at kigge på kalenderen først og fremmest. Bare lige så I kan se, hvad var det egentlig, der skete i sidste episode. Jamen, vi vandt 3-1 mod Fulham, som vi kan se. Og hvis vi går tilbage, så... ja, vi har jo, jeg kan ikke huske, hvor mange kampe der var, vi nåede at spille i sidste episode. Tror vi tabt, vist også til Bournemouth. Vandt 1-0 mod Aston Villa. Og så vandt vi altså 4-2 i straffesparkskonkurrence mod Brighton i Carabao Cup'en. Så ja, meget, meget interessant udvikling her. Og vi står altså over for et lidt interessant kampprogram. Fordi kampprogrammet her i FIFA, kommer jeg til at kalde det, følger egentlig basically det kampprogram, der også er i virkeligheden. Så... ja, vi møder Burnley nu her, og så efter det, så har vi altså det her svære kampprogram, som Chelsea bogstaveligt talt lige har været igennem. Vi har altså Arsenal, vi har Brentford, og så har vi alle de her sindssyge kampe. Vi har Tottenham, faktisk også, vi har simpelthen også Tottenham i Carabao Cup'en. Endnu vildere. Ja, vi har City, Newcastle, og så altså Brighton og Manchester United, som vi skal have taget hævn over. Fordi det gik ikke særlig godt i går. Og, ja, hvor, eller, I ved, det gik ikke særlig godt mod United, da vi spillede mod dem. Jeg optager den video dagen efter, så ja, det er en anden snak, det skal vi ikke bruge for meget tid på, for det gør mig, det er premieret. Vi kan se, så kommer vi så også til det her kampprogram bagefter, som ser lidt mere overkommeligt ud. Hey, du der! Ja, jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24-turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League-finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online kvalifikationer lige så mange gange du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her. Så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Og ja, lad os bare lige at kigge på os holdet, hvordan det egentlig ser ud, fordi jeg havde nærmest glemt, at vi faktisk havde signet Vinicius Junior. Ser vanvittigt ud. Og ellers så er holdet sådan mere eller mindre, som det er i virkeligheden. Altså, vi har også lige en Marcos Llorente, fik vi jo signet, i transfervinduet her også. Så, altså, det er stadigvæk, det er rimelig stabilt. Jeg vil sige, det er et rimelig stabilt hold, vi har her. Så, ja, uden sådan at bruge alt for meget tid, skal vi ikke bare komme i gang med episoden her. Vi har altså, som sagt, Burnley på Turf Moor. De har kun 3 point. Vi har 18. Det er... lige så mange, som vi har i virkeligheden. Vi har 19 point. Og
her er vi sådan 5 kampe bagud. Oh, for fuck's sake. Ja. Okay, skal vi ikke bare komme i gang? Og for mit personlige vedkommende, så er der ikke så meget at komme efter. Vi stiller altså op med mere eller mindre stærkeste holdopstilling. Vi har Ruben Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, Badiashil og Chilwell nede i forsvaret. Midtbanen består af den dynamiske trio Caicedo, Marcus Llorente og Enzo Fernandes. Og foran så har vi selvfølgelig ingen ringer end Vinicius Jr., Nkunku og Raheem Sterling. Så ja, vi køber legendarisk igen. Jeg er spændt på, hvordan det fungerer. Det er lang tid siden, jeg har spillet kampe nu i altså offline mode. Det er bare noget andet end Ultimate Team, så jeg har ikke de store forventninger, men lad os nu se. Så er det Vinicius Jr. med den første mulighed. Vi kommer op i Burnleys felt. Så går det lidt i stå. Han kan se du her. Marcus Llorente finder en Raheem Sterling. Det er faktisk okay, vent, men vi skal have meget med ud af den der. Det er meget godt lavet Burnley det her. Der er ikke offside der. Det var faktisk lige ved, de kom på 1-0. For det godt spillet igen af Burnley det her. Fuck, det går stærkt. Det går meget, meget stærkt. Jeg kan slet ikke følge med. Og det er problemet med at spille på legendarisk. Faktisk godt lavet Enzo, det er egentlig et godt løb, og ja, jeg ved ikke, om det er den rigtige beslutning, jeg tager der til sidst. Jeg synes ikke, at der er nogen gode løb, så vi prøver egentlig bare at fyre den på kassen. Den ligger lidt tilfældigt til Reece James. Det er et møghamrende heldigt mål, det der. Men vi klager selvfølgelig ikke. Rigtig, rigtig fint, vi får udlignet her, specielt lige inden halvleg. Det kommer til forhåbentlig at have en stor effekt på resten af kampen her. Det er meget heldigt, den anden forfødderen af Reece James, men det er sat med en god afslutning. Ja, det er fint det der. Skal vi komme på to i den her line også måske? Hvem har vi der? Vi har da en Marcus Llorente, så gør vi det der til 2-1. Hold kæft, hvor det er lækkert det der lige pludselig. Fra at være bagud 1-0, basically spille elendigt, være fuldstændig udspillet af Burnley, til vi nu er foran. Lige en pausen, let's go! Ej, hvor det er lækkert spil, det her. Kom igen. Vi har den faktisk endnu. Nkunku! Okay, det var måske ikke så godt alligevel. Det så meget godt ud. Ej, vi giver mal for meget plads her. J. Rodriguez. Okay, vi får den blokeret i første omgang. Come on. Ind på kroppen med ham. Hvordan kan de spille sig igennem så let? Brother, jeg synes, jeg forsvarer heroisk her. De får bare bolden igen på det hele. De har den legit nu. Kom nu lidt. Robert Sanchez med en redning. Det er forfærdeligt. Det er det mest forfærdelige at spille på legendarisk, fordi du har Burnley, der også spiller som prime Barca. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi overlever med skrækken for nu heldigvis, men jeg tænker lige, vi skal have fyret nogle nye spillere ind. Vi kunne egentlig godt køre ind. Ja, hvad fanden kunne vi egentlig godt gøre? Kunne vi gøre det sådan her, Modric ind? Og så lige bytte rundt på Modric og Vinicius. Eventuelt Smagen. Malo Gusto. Conor Gallagher ind. Så håb på, at vi sådan nogenlunde kunne holde den resten af kampen. Jeg tænker, vi gør det sådan her. Så rykker Llorente ned på CDM. Lige præcis. Og hvem har vi indover der? Conor Gallagher, mine damer her. Hvor... Ja. Okay, vi har den endnu måske. Det har vi så bare ikke. Jeg håbede, han ville tage en berøring på bolden først, den han afsluttede, men det var sægt med et godt angreb alligevel. Det er synd, vi ikke får smækket den der i kassen. Det er så dumt, vi smider den væk der. Og så er det sidste mulighed til Burnley nu. Det kan jeg simpelthen ikke magt, hvis de skal gå ned og score her. Gusto. Får den alligevel lige fældet ind, og så er det egentlig fældet lige pludselig. Nu kan det gå ind og blive farligt. Vigtig, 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 vigtig blokering. Og så skal den altså bare høvles væk. Og vi får hævet en 2-1 hjem. Hold nu kæft, det har holdt hårdt til sidst. Men ikke ufortjent, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, det var ganske, ganske fortjent. Burnley har en rigtig god mulighed i starten, som de scorer på. Og efter det, så er det meget, meget få ting, de kreerer, hvor jeg egentlig synes, vi er farlige hele tiden. Så alt i alt, 2-1 er ikke vanvittigt på udebane mod Burnley, men en sejr er en sejr. Men se, nu bliver det jo interessant. Vi skal altså mod Arsenal. Vi ligger pt. nummer 2. Et godt stykke bag City. Vi har dog en kamp i hånden, som er den her mod Arsenal. De ligger selv nummer 6. Vi kan lige præcis ikke nå at svæbe dem. De ligger lige bag Newcastle. Og så har vi Bournemouth i top 4. Ja tak, realistisk.
Men ja, det er nu, det her svære kampprogram begynder, så der skal, det er svisken på disken nu, okay? Vi skal altså ind, og vi skal bare have en sejr mod Arsenal. Og derfor er der heller ikke så meget rafler med hensyn til startopstillingen. Vi kører den absolut stærkeste, vi har. Robert Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, Thiago Silva og Chilwell i forsvaret. Midtbanen består selvfølgelig af Caicedo, Enzo Fernandez og Marcos Llorente. Og de tre forreste, som altid, Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. Det skal være vores, der er stærk Chilwell. Vinicius. Finder en Nkunku her. Skal vi ikke bare prøve afslutningen? Ja, det er faktisk fint. Kan vi komme på den i anden omgang også? Det er synd. Vi får en hjørnespark. Ej, det er meget, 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 meget skidt. Ja, så går det lige pludselig stærkt. Gabriel Jesus. Fint løb, han tager her. Får lukket godt af for ham i første omgang i hvert fald. Det er en god aflevering til gengæld, men Sanchez, han er der. Han er på plads. Ej, det er okay. Jorginho. With the skills. Fuck, det var egentlig godt lavet. De har den endnu, Arsenal, og... Okay. Martinelli kunne så få lov til at gå direkte igennem. Jeg ved ikke engang, hvordan... Jeg ved ikke engang, hvordan det kunne lade sig gøre. Han gjorde ikke noget. Han stod... Han stod stille. Hvordan går han igennem? For fuck's sake, altså. Se, det her er det godt lavet. Lorente. Fint træk. Finder en Nkunku derinde. Og... Der var åbenbart offside, fordi vores egen spiller står i vejen inde på stregen. Fuck, hvor nederen. Ja, det er rigtig godt spillet. Martinelli igen. Far på færre. Og han skyder simpelthen direkte på mål. Det var meget, meget nonchalant. Come on, sidste chance, please. Ender bliver ført til halvleg. Vi får den faktisk her. Nkunku rammer overliggeren. Hvor det er synd. Og så tror jeg, der bliver først til halvleg. Hvor er det synd. Det er vores første gang, vi faktisk en rigtig erfarlig i kampen her. Vi har haft nogle få. Det var sådan lige ved næsten, der var den der, vi lige blev dømt offside på inden os. Men 1-0 til Arsenal her. Desværre ved halvlegen. Det er synd, vi ikke lige får banket den der ind. Og det værste ved det hele er bare, at jeg aner ikke, hvad fuck jeg skal gøre for at forbedre det her hold her. Vi har intet at skyde med på bænken. Simpelthen natter. Så det er måske noget, der skulle kigges på til januar-transferindet. Men ja, synd virkelig for at banke den der ind. Det er faktisk rigtig godt lavet af Vinicius Junior, det der. Finder en Enzo her. Skal vi ikke bare prøve afslutningen? Det skulle vi ikke have gjort. Det skulle vi overhovedet ikke have gjort. Det var elendigt. Oh, han er helt fri der. Det var egentlig til Sterling. Og den kommer til ham alligevel. Og den lander til en kuku afslut, brother. Jeg sidder og spammer rundt. No chance, at vi ikke fik en afslutning på der. Det var jo en gigantisk mulighed, vi lige pludselig fik. Hvor er det faktisk virkelig, virkelig utroligt. Nej, den skal vi have fat på, den der Chilwell. Kom nu lidt. Ja. Så har de en god mulighed her, Arsenal. Det er fantastisk spillet. Det sidste mulighed, vi har nu. Aller sidste chance. Og kan vi få noget som helst med herfra? Finder Caicedo. Finder en Nkunku. Det er faktisk et godt løb, men hvor er det en håbløs aflevering, mand. Hvor er det latterligt. Vi har så mange gode muligheder. Det var ligesom at se jer spille i går, altså mod United. Så mange gode muligheder også der til sidst, altså. Men det er en fuldstændig fucking elendig aflevering, der bliver sendt i dybden. Hvor er det frustrerende, fordi helt ærligt, Arsenal har en chance, de scorer på. Kræver en lille bit smule hister her, men de er aldrig farlige. Det ender faktisk med at være pissehammerende ufortjent i den her kamp. Det vil jeg sgu ærligt sige, det var meget, meget, meget frustrerende det her. Men ja, det er der ikke så meget at gøre ved. Vi er simpelthen bare nødt til at komme videre her. Vi har den næste kamp, som er imod Brentford, vi skal sådan set bare have revanche, så lad os bare komme i gang. Og jeg gider engang forsøge at lave alt muligt fikst. Vi kører med den samme holdopstilling. Jeg tror på dem. Jeg synes, vi spillede godt mod Arsenal. Skulle have blevet minimum et point, gerne alle tre. Det skal i hvert fald også være 3 point mod Brentford her. Så vi stiller os op med Robert Sanchez på kassen. Forsvaret bestående af Chilwell, Thiago Silva, Fofana, Reece James. Midtbanen bestående af Enzo Fernandez,
Marcos Llorente, Caicedo og de tre forreste, Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. Og det er godt lavet. Puh, det var en god mulighed tidligt til Brighton, altså Brentford hedder det. Wow, det er godt lavet det der. Vi er nødt til at storme ud her med Robert Sanchez. Laver en chipper der, Brentford, og vi redder den selv på stregen. Hvem end det var, jeg tror det var Chilwell. Det var vanvittigt godt taget det der. Så det er en god mulighed det her. Sterling tager den faktisk ned, finder Enzo Fernandes, som gør det til 1-0 i den anden ende. Og så hurtigt kan det gå i fodbold. Det er fuldstændig vanvittigt. Også selvom det bare er FIFA, vi sidder og hygger med, så får vi altså en fuldstændig vanvittig aktion her. Først Chilwell, der redder den inde på stregen, som er, den er så tæt på at gå ind, som den overhovedet kan være, føler jeg. Og så går det så bare stærkt den anden vej. God aflevering i dybden. Hvad hedder det? Raheem Sterling kæmper rigtig, rigtig godt. Og så er det altså Enzo, der får bolden og smækker den ind ved nærmeste stolpe. Og så er det lige præcis 1-0 til os. Og så er der allerede muligheder igen. Vinicius Junior på færre her. Og wow, og ligesom jeg når at sige, at det går hurtigt i fodbold, ja, så går det da dobbelt hurtigt, fordi vi har nu også fordoblet af ordet, vores føring. Vinicius Junior igen, simpel aflevering i dybden, så nemt kan det gøres, og det var bare det, der ikke fungerede mod Arsenal. Det var de der simple afleveringer i dybden. Den skal bare ligge der 10 ud af 10 gange, og det gør den også her. Vinicius Junior, ja, star man op foran, han skuffer selvfølgelig ikke derfra. Er det egentlig en fin bold, kommer ud til Marcos Llorente her. Reece James er i dybden. Finder en Caicedo. Som egentlig finder en Vinicius Junior. Der er ikke offside. Jeg troede, der var offside. Okay. Hvor er det klasse? Hvor kom det her fra lige pludselig? Jeg sværger, jeg har ikke sat sværhedsgrejen ned. Også fordi Brentford legit kørte os rundt i starten. De har to kæmpe chancer. Og lige pludselig, så er det bare os, der får en 3-0 her. Vinicius Junior dobbelt målscorer. Ja, så en god aflevering af Caicedo. Igen, simpel aflevering. Simpel aflevering. Hvor var det hen mod Arsenal? Det ved jeg ikke. Vi har i hvert fald fundet det frem, og det er bare så lækkert at se. Og der er små 20 minutter tilbage i kampen, så lad os egentlig bare få fyret vores udskiftning af sted, fordi den her kamp er heldigvis så lukket og slukket, som den overhovedet kan være. Vi kører Nicholas Jackson ind. Vi kører en Mudrik ind. Spørgsmålet er det her med igen. Altså Vinicius Junior, han spiller mange kampe, men han bliver bare heller aldrig rigtig træt, så jeg føler ikke rigtig, at der er nogen grund til, at vi overhovedet skifter ham ud. Så vi kører bare ham og Mudrik op på kanterne igen. Raheem Sterling får lov til at slappe lidt af. Og så igen, vi skal bare bruge så mange som muligt. Vi kan køre en Lavia ind. Vi kunne køre en Conor Gallagher ind her også. Og den sidste, det bliver nok en Gusto på højre bakken der. God faktisk god kontramulighed her. Vinicius Junior, han jagter et hattrick. Og hvorfor ikke bare prøve, om vi kan skaffe det? Afslutning der. Han gør det der, mine damer og herrer. Nicholas Jackson med et lille lækkert assist også. Og Vinicius Junior, vores star fucking man. Det er det, jeg siger. Det er ikke for sjov. Han er ikke bare star boy, han er star man. Fordi han er bare, for det første er man, og han er en man også. Prøv lige at tjek det der løb, han tager først og fremmest. Fantastisk afslutning. Sidder igen bare lige, hvor den skal sidde. Jeg ved godt, Brentford er lidt færdig efterhånden, og det er nemt for os at komme igennem. Men det er stadigvæk bare, igen, jeg sidder og tænker, hvor bare det her mod Arsenal? Jeg ved godt, det er en anden modstander også, men stadigvæk. Jeg synes bare, vi finder mange flere gode muligheder nu, gode afleveringer og sådan noget der, det var virkelig det, vi manglede mod Arsenal. Kan vi lige nå en sidste? Lige en sidste mulighed, det kunne vi så ikke. Vi vinder 4-0 her til gengæld, og sikke en måde at bounce back efter den fiasko mod Arsenal. Vi tager en 4-0 på hjemmebane her mod Brentford. Publikum blev heldigvis forkælet. Tre basser af the man himself, Vinicius Junior. Og hvem scorede den anden? Det fjerde mål, det var jo så Enzo Fernandes, ja, det var det. Så det her, det var bare en magtdemonstration fra start til slut, eller har jeg lyst til at sige, indtil det 30. minut, hvor vi reddede bolden på stregen, så var det en magtdemonstration, men det er faktisk vildt at tænke på, hvor meget anderledes kampen kunne have været, hvis ikke vi lige havde nået at redde den, og jeg ved ikke engang, om vi legit kan se højdepunktet fra den. Jeg gad faktisk godt at se, ja her, det må være her, jeg gad legit godt at se, hvor tæt på den var. Kan vi se sådan en goal line technology? Okay, det var fejl. Okay. Jeg troede, det der er sådan, bolden var på stregen, men okay, det var, altså bolden rører ikke engang. Ja, det er fint, vi behøver ikke. Okay, vi får den lige her. Altså bolden er ikke engang på stregen. Okay,
Okay, fair nok. Det er stadigvæk godt lavet, for den var på vej ind. Jeg aner ikke, hvorfor der står Raheem Sterling ikke mål. Det giver ikke nogen mening. Det var Chilwell, der redde den på stregen. Altså, vi får den lige igen her. Det er godt spillet igennem af Brentford. Og ja, så får vi den heldigvis lige klidret væk. Men det kunne have ændret kampen fuldstændig. Så ja, vi tager det da gerne. Men med det, mine damer og herrer, så kan vi se, at vi står altså over for Spurs i 8-delsfinalerne af Carabao Cup'en. Vi spiller hjemme på Stamford Bridge, og bare lige for en god ordens skyld, vi var også inde på det tidligere. Vi skal faktisk møde Spurs 2 gange i streg, vi har dem nemlig også i den hjemlige liga. Jeg vil dog sige, at jeg holder faktisk episoden her, og det gør jeg af den meget simple årsag, at for det første er vi lige tilbage, vi skal lige i gang igen og sådan noget der var en masse at se til, men egentlig også fordi kampprogrammet er så fedt lige pt. Jeg gider ikke, altså normalt på det her tidspunkt kører jeg jo sådan 6 kampe per episode, men hvis jeg skulle køre 3 flere kampe over det her, så har vi allerede mødt Arsenal, og så skal vi altså også lige møde Spurs 2 gange og City en enkelt gang, hvis jeg skulle tage de 3 næste kampe med her. Så det føler jeg ikke, altså jeg føler det bliver for meget gode, der er så mange gode kampe, at vi kan gøre det der med at spille en masse kampe og simulere en masse kampe på et andet tidspunkt. Jeg vil faktisk gerne spille hver enkelt kamp, jeg står over for her. Og derfor tænker jeg, at så nøjes vi også med at spille lidt færre kampe per episode, så vi rent faktisk kan spille kampene i stedet for at simulere dem. Så ja, det bliver altså det, mine damer og herrer. Jeg håber stadig, I nød videoen, og som sagt, så lover jeg jo, at der kommer også flere episoder inden alt for længe. I skal ikke stå og vente i 100 år. I promise. Så ja, mine damer og herrer, man kan sige en tak, fordi I så meget sammen. Kæmpe fornøjelse. We are back, okay? Jeg har hørt jer, og jeg beklager igen, det er rigtig, rigtig ked af, men ja, der er ikke så meget for. End at sige tak, fordi I så meget sammen. Kæmpe fornøjelse. Smid like på videoen. Subscribe, hvis I ikke gør det nu selvfølgelig. Og så ses vi bare næste video. Peace out.